Hej. Vi vil lave en Asgårds video. Og der kommer en del spørgsmål, så vi vil bare gå i gang. Fuck, der kommer mig. Ja, vi lavede statusen i går, ikke Sille? Jo. Og, så vi lavede den i dag, fordi vi var ikke sammen i går, men vi lavede den, sådan, fordi vi vidste, vi skulle. Så spørgsmålene kan komme. Okay. Mathias Frostholm Jeppesen, yndlingsis. Ben & Jerry's chokolade, ikke hvad den hedder? Chocolate Fudge Brownie. Ja. Min er også Ben & Jerry, tror jeg. Ej, der er mange gode is. Men jeg kan bare godt lide isen generelt. Yndlingsskommærke. Vans eller Converse. Bedste ven og veninde. Jeg har ikke en bedste veninde, altså sådan. Jeg har mange gode veninder, så. Jeg har ikke sådan fast, altså jeg har flere bedste venner og veninder. Ja, det har jeg også. Hvad er det bedste veninde? Hun er så smuk. Nej, hvad står der? Hvad? Nå, du har bare en god personlighed. I lige måde. Og der sker alt, det er sådan, der sker altid noget, når vi er sammen. Ja. Altid. Og det er virkelig. Vi vil jo ikke engang sige det. Altså, nej. David Bulleren har spurgt om sådan ret mange spørgsmål. Yndlingsbutik. Abercrombie & Fitch, H&M, MAC, Du kan bare sige den, fordi Gina Tricot, Starbucks. Er det en butik? Nej, det gør en på, om det er en tøjbutik eller om det er. Ja, Føtex. Der kan man købe slik. High Crush Brain, ja. Chocolate Fudge Brownie versus Cookie Dough i Ben & Jerry. Begge dele. Sådan blandet sammen. Ja. Det smager, det er health baked, det smager så godt. De 4 bedste ting ved hinanden. Hun er sød, hun er smuk, hun er bare så fantastisk ubeskrivelig. Ja, og du er også smuk. Og du er sjov. Nå ja, det er du godt. Vi er mest sjove, når vi er sammen. Ja. Man skal prøve at være sammen med os en dag. Og så er det bare dejligt. Ja. Hvor har det fra? Ej. Hvem er sjovest? Det er vi begge to. Vi kan ikke sige. En dag i hverdagen. Fredag. Ja, fredag. Fredag selvfølgelig. Blondiner versus brunetter. Altså i drenge, så er det brunetter. Ja. Big Mac eller Big Black? Big Black. Nej. Ja, vi siger Big Mac. Ja. Fordi det er en burger. Ja. Yndlingsmakeup-mærke. Vi bliver nok nødt til at sige MAC og Maybelline. Ja, og hvad hedder det? Klinik og... Ja, L'Oreal. Hvad vil I helst undvære? Mascara eller puder? Puder? Ej, jeg tror faktisk, det er mascara, fordi jeg har det sorte øjne. Kom lige til på. Ja, og jeg kunne godt undvære begge dele, fordi... Napoli. Hvem har flest penge af jer, ikke forældrene? Det er mig lige nu i min... Kan du huske det? I 80, så var det mig. Jo, jeg havde ikke alle mine penge med. Ej, vi har sikkert lige mange. Jeg tror også, vi har sådan lige mange. Ja. Hvem er den sjoveste i jeres familie? Den sjoveste? Nej, hvem har den sjoveste familie? No. Også begge to. Ej, vi har lige sjov familie, jeg synes. Er jeres mor sej? Ja. Du bliver nødt til at sige noget til Hun ser den her film. Mor, du er sej. Du er den sejeste. Ja, min mor er meget sej. Hvilke fag hader I mest? Biologi? Matematik, fysik. Biologi, fysik. Fordi godt vi ikke har dem 6 endnu i biologi, det vil jeg slet ikke godt. Der er faktisk ikke andre, jeg hader sådan. Hvem er ældste? Jeg. Men vi er begge to 13, men jeg bliver først 14. Hvorfor er du så smuk? Min mor har født mig. Ej. Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes ikke, jeg er lidt smuk egentlig. Jeg synes jeg ikke. Ej, jo, det er dejligt. Du er smuk. Jeg har set den er blå, fordi jeg spiste M&M's. Ja. Asta Kielgas første håndsindtryk. Første håndsindtryk. Første... Hedder det ikke noget andet? Jo. Indtryk. Jeg synes, du var rigtig sjov. Og sød. Og meget venlig. Og meget pæn. Ja. Bedøm jeres eget udseende fra 1 til 10. Sådan noget hader jeg. Hvorfor springer jeg ikke over den til? Alexandra Mørk
Har I nogensinde været i Belgien? Jeg har kørt igennem Belgien. Nej, jeg har ikke været i Belgien. Sådan lige. Kan jeg bedst lide Justin Bieber eller One Direction? Altså, vi er så meget. Vi er Directioners, okay? One Direction. Nej. Abercrombie eller Hollister? Apple eller Samsung? Yndlingsfarve? Lilla. Ja. Så tænker folk bare, fuck nogen nederen nogen. Fordi det er Justin Bieber. Vi er tvillinger. Vi er tvillinger, det Jeg blev faktisk forvægtet. da vi var på Starbucks. Her i weekenden, der var den her sagde, at jeg er tvillinger. Jennifer Rasmussen. Ja. Kan du ikke udtale det? Rasmussen. Pizza versus is. Pizza. Ja. Ej, det der. Pizza med is. Ej. Det kunne jeg faktisk godt. Det kunne jeg godt. Og har I noget med nogen? Hvis ja, hvis nej, kan I så lide nogen? Jeg har noget med en. Så. Hvad fanden har du nogen med? Nå ja, jeg har også noget med nogen. Hvorfor skal jeg starte på dit hip-hop-hold, Laura? Fordi det vil være så perfekt, og så kunne vi være duepartner. Hvem er den sødeste? Mig. Ej, det er noget dig. Noget. Pizza. Pizza. Og slik. Eller spaghetti og kødsovs. Jeg kan slet ikke klare spaghetti og kødsovs. Ja. Yndlingsslik. Ej, jeg har elsker. Jeg er bare et slikmenneske. Jeg lader slik. Jeg lader slik. Der er ikke noget at gøre. Jeg er så som slik. Jeg lader slik, så hvis nogen skal lige passe på at ikke spise den. Fordi jeg er så sød. Nej. Okay, jeg ligner bare lort. Jeg ligner sove. Men det er så. Djævlen og ingen. Yndlingschokolade, mørk chokolade eller lys, men ikke hvid, det kan jeg ikke lide. Du har lige spist hvid chokolade. Ej! Er du ikke lige hvid chokolade? Nej, du har også lige spist den. Hvad er det, der yndlingschokolade? Min yndlingschokolade. Det er lys chokolade. Yndlingschips. Hvis jeg skal sige noget, så er det ostepops, men jeg spiser ikke chips mere. Ej, du er så sød. Ej, jeg kan lide det så. USA versus Australien. Jeg har været begge steder, så jeg ved det ikke. Men USA var fedest. Der er meget velskab. Det kan vi godt klare. Hvad er det bedste, jeg ved? Mad, min familie og mine veninder. Venner. Og shopping. Ja. Hvordan kunne jeg glemme det? Og rejser. Ja. 100. Vi går i klasse sammen. Siv Lindblad. Hvor gammel er I? Jeg er 13. Det er jeg også. Men jeg bliver 14 om... Jeg skal lige tjekke. Vi har ikke... Jo, vi har. Jeg bliver 13 om så lang tid her. Altså 30 dage. Er I bedste venner? Nej, fordi vi er ikke drenge. Nej. Ej, så du er slet ikke i fokus, jo. Nej, men du er en af mine... Altså jo, du er en af mine bedste venner. Snakker du til mig? Ja. Nå, ja. Nej, jeg snakker jeg snakker til ham, der sidder sådan her. Ej. Jeg rører dig. Og du har sådan en god... Du. Det er vores Askers video, mor. Hvem bruger lektier om morgenen? Det gør du. Det er nok mig. Og din bror, den larmer hende. Jeg synes bare, vi skal komme videre. Duro vs. pizza. Pizza! Søen! Smuk. Bring the action. When you have in the club, you're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. You're gonna turn the shit up. When we up in the club. She captures her reflection as she throws the mirror to the floor. Jeg kigger ind af alles vinduer i nat, hvis I ikke liker den her video. Vi gør. Det bliver meget farligt. Du skal nok holde din krop sådan der. Jeg peger på dig. Lige dig der. Vi kommer efter dig. Jeg rører dig. Du ikke liker. Jeg rører dig.
My God.